Æsel nummer 2. Jonas Brøndum, 24 år og fra Roskilde, har lavet stand-up i 2 år. Jeg ved overhovedet ikke, hvem Jonas Brøndum er. Jeg ved bare, at han er sjov. Altså, jeg synes, han er god til at tage en daglæs historie og peppe den op ved at putte noget eksistentielt ind. Jonas, han bruger sit handicap, men uden at det bliver tykmand, laver tykmand jokes. Det er gode jokes, og jeg tror på hans historier, og han tager mig lidt nogle steder hen, jeg ikke lige forventer. Hold kæft, det er sgu flere end mig, hva'? Nå, men jeg er født med spastisk lammelse i benene, tak mor. Og jeg vil lige skynde mig at sige, hvis jeg lige pludselig vælter, så må jeg altså ikke blive bange. Jeg har øvet mig i 24 år, og jeg skal nok love at tage fra med ansigtet, så. Men jeg har det fint med det. Det har aldrig været et problem for mig, og derfor kan jeg også til at blive overrasket over de reaktioner, jeg får fra fremmede mennesker, fordi jeg skiller mig en smule ud. Nogle gange sker der kommer en hen og gør mig opmærksom på, at jeg går mærkeligt. Som sådan en slags service. Til hvis jeg ikke lige selv skulle have lagt mærke til noget. Det er ofte folk på scooter, jeg ved ikke. Kommer bare over og peger og siger, du kan ikke gå. Og det eneste, jeg rigtig kan sige, det er, at gud, nej. Det er ikke engang det værste. Det værste det er dem, der nærmest får dårlig samvittighed på min vej. Sådan helt fremmede mennesker, hvis jeg kommer til at gå i vejen for en anden. Det kan være fuldstændig min skyld, og alligevel så ender det med, at de kigger på mine krykker, og så siger de undskyld og skynder sig væk. Og det er mega nederen, fordi så står jeg tilbage og tænker, det er jo ikke din skyld. Det skal du ikke undskylde for. Men så går der 2 sekunder, og så bliver jeg helt paranoid og tænker, eller også så ved han noget, jeg ikke ved. Er det dig, far? Så fik du endelig købt cigaretter. Men det er aldrig ham. Det var en joke, den sidste. Jeg har altid haft et tæt forhold til min far. Det har jeg. Faktisk så tæt, han engang sagde til mig, at hvis han en dag skulle ende med at ligge som en eller anden hjælpeløs grøntsag, så skulle jeg love at hjælpe ham til at dø. Så jeg klædte ham ud som en broccoli og skød ham. Tak skal I have. I har været super med.